Hvad der starter som en idealistisk hippiedrøm, ender som et brutalt mareridt. På den ene side står hashhandlerne, og på den anden side er de kampklædte politibetjente. Når vi slår, så slår vi igennem. Og midt imellem står christianitterne. Jeg føler mig lige pludselig som et gidsel mellem pusher og politi. De ville jo virkelig skade hinanden. Det her, det var jo noget krig. Det var bare fuck dem. Jeg står i situationer, hvor jeg siger, nu dør du. Det her, det overlever det ikke. Der må man sige, der havde man noget af det, som vi altid har frygtet, ikke? Der blev jo simpelthen skuddrab i selve Pusher Street. Og det er det drab, der bliver det endegyldige punktum for årtiers kamp om Pusher Street.